Og nu skal hejseværket så igen bestå sin prøve, fordi den kanal, jeg skal sejle af nu, har en mindstehøjde på 3,60 meter. Så nu skal vi se, om det endnu en gang virker. Og sørg mig, om ikke det lykkedes. Kati Majes stolte overbygning ligger nu hen, som jeg ved ikke hvad. Men det er nu lige meget, fordi systemet det virker. Ja, selvfølgelig gør det det. Det er mig, der har fundet på det. Så så burde vi være klar til dagens tur. Hyggeligt ud. Jeg har lige talt op på halvanden time. Jeg har sejlet 5 km. Så det går fremad, men langsomt. Det her, de skriver, man når og får sjælen med, det skal jeg da lige lov for. Der er en første gang for alle ting. Og nu er det første gang, jeg skal prøve at sejle igennem sådan en tunnel. Så det bliver lidt spændende. Så sejler vi simpelthen ind igennem et hul i væggen. Jeg kan se, at den er 865 meter lang, 866 meter. Men der er da lys for enden af tunnelen, om ikke andet. Så nu må vi se det. Så nærmer vi os stille og roligt lyset for enden af tunnelen. Jeg er glad for, at jeg kender den talemåde. Og så kommer man jo til at tænke på den gamle Sebastian-sang, Når lyset bryder frem. Det var lige her, det skete. Og behøver det ikke blive meget mindre? Her vil jeg godt nok nyde imod med modgående. Jeg har ikke mødt den eneste endnu, hverken med eller modgående, så må det ikke gå. Har der dybt nok. De sidste 15 km her efter tunnelen har været fuldstændig slusefri. Så det har jo været rent slaraffenland. Og lige nu, der er jeg ved at sejle ind i den by, hvor jeg skal tilbringe resten af dagen. Den hedder Puh. Det er ikke sådan, det staves, men det er der ikke rigtig noget, der er på fransk. Og så er det vist lige her, jeg skal lægge til. Det er da et meget charmerende sted. Ligger sådan nede ved flodbredden og har byen lige over på den anden side. Var op og gå en tur i byen. Den virkede fuldstændig uddød. Jeg ved ikke, om der er indført siesta eller sådan noget her i byen, men det finder jeg ud af. Nu går jeg derop om lidt igen, og så ser jeg, om der er nogle forretninger, der er åbne.